Og når Lea hører her, ikke? Vil du gerne have en ordentlig arm, så er du en arm. Så prøv at kigge med, når Dolan han træner. For det er ikke for børn. Jeg hedder Dolan Tønnes. Jeg kommer fra Viby, Jylland. Lidt uden for Aarhus. Og jeg er selv lærer bodybuilder. Dolans Gun Show. Check it out. Det, der faktisk er vigtigt, når du træner. Du behøver faktisk ikke at træne 5 gange om ugen. Du kan nøjes med at træne 3 gange om ugen. Så er det træning torsdag, fredag og lørdag. Lige inden du skulle luft piberne i byen. Og have lidt krydder, hvis I forstår den. Fuck. Nu er det der udholdenhedstræning. Ikke? Jeg er lige lidt regn, jeg kan godt lide at suge pik. Fuck dig, mand. Prøv nu at høre her. Ro maskiner. Det er så meget 90's. Fuck cardio. Det er for fucking kunstbøsser. Tag få reps ordentligt. Hey, Dolan, er det rigtigt nok, at vi skal køre sådan 8 gentagelser? Nej, I skal lege, mand. Vi skal køre 2 der. Boom! Se, jeg skal. Fuck ben. Det er nogen, man går med. Lad nu være med at træne ben. Du får ikke ski ud af det. Det ligner pis, mand. Og så fuck for guds skyld. Udstrækning. Men jeg skal lige strække min muskler ud, fordi jeg så får jeg måske skade. Fuck it up your ass, bitch. Det eneste tidspunkt, hvor jeg strækker ud, det er efter sådan en rigtig god saftigang samleje. Så får den lige et par udstræk eller 2. Men så ligger man jo kraftigt med at lade og spræller. Det var Dolans.